Juhu! Flyveprællerne på! Ja, vi er spændende i dag! Klar, parat! Flyveprællerne på! Klar, parat! Spring ud i det blå! Altså, jeg føler mig beæret. Jeg har fandme kæmpet en hård kamp, og jeg har fandme trænet hårdt op på det her. Er du klar? Det bliver skide godt det her. Er der gået 2 minutter? Det er kraftigt stærkt.